Hvad er forskellen mellem et rundstykke og en lygtepæl, Sønneke? Sådan, det ved jeg ikke. Så sender jeg dig ikke ned efter rundstykker i hvert fald. Han kan ikke have forskel på et rundstykke og en lygtepæl. God, mand. Ej, hvor er den dårlig. Jeg siger det ikke. Okay. Når du har fået for meget kaffe. 1. Du er ikke længere i stand til at blinke. 2. Du ryster så meget på hænderne, at du ikke kan sætte en tråd i en kørende syleskine. Det er der ikke nogen, der kan. 3. I lægens journal betegnes din blodtype som espresso. 4. Merit har opkaldt en ny kaffe fra din førstefødte, efter din førstefødte. Du tegner dig for 10% af bruttonationalproduktet i Colombia. Gav overhovedet ingen mening. Vidste du, at en cigaret forkorter livet med 2 minutter, en øl forkorter med 3, men en arbejdsdag forkorter det med 8 timer? Hvad vælger du? Altså, jeg har lige spildt 3 minutter af mit liv, så. Ja. Og jeg har spildt alt for mange timer, så det ved jeg sgu ikke. Det er ikke så heldigt. Sig hej til vores seere. Hvad? Sig hej til vores seere. Hej. Keder os lidt for meget på bog. Ja. Selvom vi ikke engang er på pladsen. Det er noget skidt. Skal vi hen i aften? Ja. Og I må virkelig undskylde, at I ikke fik nogen video i går, men vi kunne ikke lægge den ud. Nej, jeg har ikke noget internet. Jeg har ikke noget net på min telefon. Og mit det er heller ikke så godt, men det virker lige. Det virker tilstrækkeligt. Det er min telefon, vi filmede på i går, så vi får videoen så snart som muligt og hurtigst muligt. Yep. Det kan godt være, det først bliver søndag, når vi kommer hjem, men I skal nok få den.